Hej, velkommen til vloggen. Vi starter sgu lige ud på en dejlig mark her i Haderslev. Vi var til Kløften i går, og det har I set i en anden vlog, hvis I ikke har set den. Jeg vil tjekke den ud allerede nu. Vi fortsætter, hvor vi slap. Hytten her skal afleveres tilbage. Den er vi sovet i. Fuck, det var sjovt i går. Det var ikke simpelthen sindssygt. Different gravy. Anderledes tolmos. Nu hedder det Roskilde. Jeg skal spille der i aften. Det er søndag i dag. Tirsdag skal vi hjem. Jeg skal spille på Nibe onsdag. Vi er tilbage på Roskilde. Så vi kører fuld Roskilde. Nej, det kan vi så ikke. Vi kører frem og tilbage. Roskilde vlog. Så er vi afsted på vej mod Ros. Enten simpelthen det her er det mest sindssyge, der er blevet lagt for dagen nogensinde. I mænds minde. De fucking har en Nyborg, dude. Hvornår lukker de overhovedet? Det ved jeg virkelig ikke. Vi sætter kursen mod Roskilde. Vi har 2,5 timer. Og det kommer til at gå galt. Vi skal lige købe det telt. Nogle soveposer og lidt af hvert. Jeg har lige kørt i 2 timer. De ligger og sover hele vejen. Jeg skulle have fucking lur, for vi har været 2 dages intens druk. Min stemme er fucked. Men nu er det Harald Nyborg. Det er telt. Fucking Harald Skrald, mand. Vi skal have klapstol, vi skal have præsending, vi skal have telt, klapstol, og så et eller andet at sove med os. Ja, sovebusse, tror jeg. Og det skal bare være billigt, og det skal bare virke. Så er vi kommet i Harald Skrald. En havestol er på ryggen, det er det første, vi har fundet. Nummer 2 ting, de har ikke kondomer i Harald Nyborg, men det næst bedste, det er beskyttelsesdragter. Så det skal vi lige have en til mig og Niel. Så er vi kommet ud af Harald Skrald, og det der er blevet købt. Det er bare altid, det hedder Harald Skrald. Nå, men vi har 2 luftmadrasser, der skal pusses, så har vi købt sådan en elektrisk pump, som lyder dumt, men vi har en kæmpe powerbank med. Et 3-mandstelt og så et 4-mandstelt, fordi at, det havde ikke det telt, vi havde altid gerne vil have. Sådan er det. Og 3 stole. 1500 cirka. Det er sgu fint. Det var det samme, som vi gav på hytten i... Der er også 2 besætninger og... Nej, 2 besætninger også. A few moments later. Så er vi ankommet. Der er mudret rigtig mange steder. Det er noget lort, men vi har på en eller anden måde fået frivillig parkering. Fordi de kigger på vores armbånd, som ser sådan her ud. Fordi vi har fået medieadgang. Fordi at Jackson Stunks er autoriseret public service medie. Det er lækkert. Skud til Roskilde, by the way, for at vi give det. Der skulle også med os tyk på i ansøgningen. Men nevertheless, we got it. Jeg skal finde et sted at campe sammen med gutterne. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hold da kæft, men der er shake og sport i, mand. Det kan luft herfra. Tak for det, chef. I skal lige huske at lukke nippen. Vi har mødt de kære gutter her, som lige har givet os lov til. Vi må ikke gå ud over det her, men det gør vi nok. De andre gå ud over, så må jeg... Jamen, det er det, vi laver lige en faglig vurdering og siger, at der ikke sket noget herovre. De har stresstestet sikkerhedsforholdene. Der er masser af plads. Det er fordi, vi holder lige herovre. Vi har vurderet, at vi ikke alt for langt væk fra parkeringspladsen af. Det er det. Så er der fandme blevet pumpet op, mand. Vi har så telt op, vi har fået noget mad. Du får burger, Dixie, 109 bobs, lidt sløj omgang. Du finder det endnu værre. Jeg får en blæsager sandwich, 79 kroner. Mega lækkert. Hvad gør du for den der? 80. Jeg vil faktisk sige, det er bedst value, det der. Du får god kød, ris, creme fraiche, grøntsager. Du får fandme alt godt på skuffen. Du er altid med klar til at drikke. Jeg er på fucking stemme. Jeg synes, jeg må ikke betale 30-40 kroner mere for det der. Lige igen er ikke tilfreds. Vi skal også over til den scene og spille bare senere. Det bliver wild for the night. Så er vi ankommet i Camp Herreslev. Står her med en tårnhøj mand. Og de har fandme fadersalg herinde. Det er fandme genialt. Altså, vil det være content? Ind under handen. Men du har ikke fået mad i dag. Nej, det er kæmpe content. Det gør vi. Kom så. Så åbn skuffen, Jax. Det der, det er fandme ikke rutsigt. Må jeg se håndværkeren? Kom her. Kom her. Bro, du brækker dig bare. Der er godt tyk på os. Ja, skal vi op og se, hvad du skal spille? Ja. Det her, Camp fucking Herlev. Kom her. Det er Herlev, det er Herlev, det er idiot. Ja. Ja. Det her, det var fri fadøl. Så nu, det her, det går mok. Ja, tak. Du har aldrig mistet stemmen. Ja, tak. Ja, tak. Fuck that, we know M for M. Let's go, let's go!
fucking sindssygt. Døgnet faldt om, men vedkommende overlevede. Så alt godt. Vi sidder ikke backstage, vi sidder i brandstationen. Der er en fyr, der har været til koncerten. Som er fucking sindssyg. Han skriver til mig. Han skriver, varm set. B-rolls, du ved, sådan en video, jeg kan bruge. Og så sender han sgu lige 4 billeder sammen med hende her. Og så skriver han sgu lige, er Stefan, så beklager det første billede. Jeg kan godt mærke Stefan. Han er sabe glad for dagen, mand. Kæft, det er god stil, mand. Så svarer jeg selvfølgelig også tilbage. Kæmpe fornøjelse. Hej Stefan, hun ser sød ud. Det er fandme dumt, mand. Ja, jeg har spildt øl, der er så fucking meget vand, og der er sådan en krater derude. Første gang, jeg hopper over det, så står jeg med en fadøl i hånden, så står jeg skulpet det hele over mig selv, mand. Anden gang, så Niki, han sørger for, at jeg ikke rammer mudderet. Men så kaster jeg mig på hans skulder, mens jeg har 2 fadøl i hånden. Og så går det kraftedeme også ud over mig igen, mand. Jeg har ikke taget den fucking dumme sump, uden at få fadøl ud over mig. Kæft, det spilder god fadøl. Ui, en dejlig, dejlig mandag morgen her. Jeg står nede ved min bil. Fucking stiv, jeg skal ikke til at køre den bare roligt. Jeg er ikke fucking stiv, men jeg kan godt vissen. Jeg sidder og drukker øl sammen med min gode ven Carrick. Og her sidder jeg simpelthen og får et stykke rullepøls, kold vel at mærke. På et stykke knækbrød, og det er fordi jeg har køletaske i bilen. Fucking genialt, og jeg holder sådan 200-300 meter fra campen. Der er mega koldt, og jeg har ikke nogen sovepose, noget som helst med. Jeg tror, jeg sætter camping mode på, og så sover jeg i Teslaen i aften. Det er totalt snyd. Men skål. Kriminelt at køre lige nu, er det ikke det? Nej, det er sgu da ikke. Nej. Jeg prøver lige at svede vores alkohol ud. I går var sindssygt. Sindssygt spillejob. Jeg sad lige og har meget bajer med min gode kammerat Carrick. Det var fornuftigt. Jeg har sovet bil i nat. Faktisk totalt genialt. Hvordan har jeres soveoplevelse været? Fucking god. Det har faktisk været overraskende god. Når man fryser i senderen, så stak man bare ned under hos en bold, så bliver det varmt. Ja. God stil. Og i morges så smed vi bare tøjet, fordi det var varmt. Fuck, det var varmt. Ja, for der er lige pludselig kommet godt vejr. Og det er noget af det værste ved at være på festivaler, fordi du går i sengen fucking sent, fordi du er ude og bare, ja, det er sjovt. Og så står du op klokken fucking 7-8, fordi solen begynder at bage dit fucking komfur og discount-telt. Og der ikke kan komme udluften i. Vores kammerat, han har bare ikke sat teltet. Ej, det er løgn! Føj! Jamen ham den ene, han vælter og sover i sit telt, så det er også helt sygt. Ej! Vi har mødt Camilla. Hvordan ser det ud? Jeg vil bare lige sige, at det er ikke Søndergaards kærestes veninde. Det er bare Camilla. Det er mig. Jeg er bare selv. Ja, de kendte hinanden før, at det var sejt at være på internet. Ja, tak. Nå, hvad har du i din cam? Jamen, nu skal I bare se her. Det er vores isbjerg, kalder vi det. Okay. Er det fordi, der er rigtig koldt om natten? Ja, pissekoldt om natten. Og der er altid koldt lidt, ikke det derfor? Jeg troede lige, det var håndvægt i det der. Nej, det er fordi... Fuck, hvorfor er jeres... Bro, det ruder. Det ligner en efterskoleværelse. Ej, vil du høre, vi har styrt på vores ting her. Du viser lige vores penthouse. Det er room tour. Mest normale toværelses i København. Yep. Ja, tak. Og så, du ved, her der kan vi se vores luksuskuffer, der ikke? Ja, fuck, er det der små bubble fis? Hvad er I fisse-tunes? Ej, skal vi lige have en her. Jeg vil faktisk lige sige noget. Min lillebror så dem her og sagde, Sofie, du er ikke 15 år længere, drik noget sejt. Og det der fucking sejt. Og så er det det der? Nej, det var det. Okay. Jeg synes, det her var nederen at drikke. Så nu er du som 15 år igen. Det er faktisk, altså, jeg har fået gratis armbånd, fordi at, jeg er afsted. Du så! Nej, det er fordi, vi brugte ChatGPT til at lave en ansøgning. Og vi har sådan rigtig tyk på. Og nu laver jeg det her. Men det betyder også, at jeg har sagt ja til at rapportere lidt om diversiteten. Mange folk. Ja, skål! Hvad fuck er det der for noget pis? Diversiteten. Er det lækkert? Det går du ikke ind for, eller hvad? Nej, ikke. Ikke det der nu, Hvordan stopper man det her? Camilla, du trykker på stop-knappen. Ikke? Emil, han dømmer lige fingrene i det kolde akvarie. Lad os lige se, hvordan han gør det.
Camille, hun skylder en burger. Det ligner et eller andet på Sunset. Ja, du gør det faktisk. Sofie, hun får premium pasta. Hvad er video, bror? En video? Vi spiller helt op. Spiller I stadig? Ved du hvad, jeg var sige... Nej, det hedder desinfantiserer sig selv. Differencer eller mellemregning? Differencerer sig selv. Differencer mellemregning. Det er, jeg tror, jeg vender mig ud her. Nej, hvad hedder det så, Camilla? Jeg vender mig ud. Ja, okay, du spiller smart, så kom. Desinfantiserer. Nej, differencerer sig selv. Jo. Differenciering, det er med musik. Ja. Ja, enig. Jamen, du lurer ikke. Kør lige en montage. Sin. Age like you. Så fandme ikke dem, vi gav mig i pasta, så slår jeg dig ihjel, mand. For helvede! Slap af, mand. Det var smadret det der. Jeg kan ikke gå lige, jeg kan ikke se lige. Jeg er virkelig, virkelig røvstiv. Man gør mig ikke, hvad end jeg gør. Inden på Netflix. Fuck, jeg er stiv, dude. Fuck, min bil er derovre. To sek. Jeg sidder og spiser toast. Turn on a cell phone. Jeg er færdig med den her toast her. Sådan op af en til, og hvis jeg ikke er færdig med den, skal jeg fange Cheetos. Oh, man. Fucking narkodokumentar, mens jeg sidder og spiller Cheetos. Jeg købte den her Fritix i dag i 15 kroner. Og den har vi lidt ind i. Syg, jeg ved det, så kan jeg hjemme før. Nej, lige hjem, der er lidt syg, så nu skal vi hjem af. Så er det det for Ross. Indtil nu. Drengene, de mener, at mine fødder om at det lugter. Få dem væk! Få dem fucking væk fra mig! Hvad med dig, boys? Ej, jeg sidder her i en grund. Fuck, det er klamp, du stinker. Det er bare sukker. Altså, jeg synes, du skiftede sukker på Roskilde. Yes, jeg fik den nye på i går. Ej, og du har haft en pummel, så sovet, men fuck, du er kriminel. Fuck, du er kriminel. Det er bare tøvermindest her. Nød, få det væk, mand. Få det fucking væk fra mig.